tusind år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Gelling og Hammershus kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem tusind år, nu har charme og udsyn og bølgende hår. Hvis vi favner den verden, vi ikke forstår, så kan verden af i morgen blive bedre end verden af i går. Hej og velkommen til Sigurd fortæller Danmarks historie. Vi sender jo direkte her fra Nationalmuseet, og i sidste program, der fortalte jeg om den store vikingekonge Svend Tveskæg. Da han døde, ja, da havde han samlet et kæmpe vikingerige, som både var Danmark og Norge og England, og endda noget af det, der i dag er Sverige. Men efter ham, der kom hans søn Knud, og han kunne ikke rigtig holde sammen på det, så faktisk raslede riget lidt fra hinanden, der blev borgerkrig, og det var jo ikke så godt. Da Knud han døde, der sluttede vikingetiden, og så startede den næste tid, og den hedder middelalderen. Og middelalderen, ja, det er faktisk en meget, meget spændende tid. Der er nogen, der siger, at middelalderen var sådan en mørk tid. Prøv lige at se, det her det er en vaskeægte ridderhjelm. Og det kan jo godt være, at når de siger, at det var en mørk tid, at så var det fordi, at når de havde sådan nogen på, så var det meget mørkt, og man kunne ikke se noget som helst. Jeg ved ikke, om det var derfor, man sagde det, men i virkeligheden så var middelalderen ikke sådan en mørk tid endda. Det var en lys tid, hvor der skete mange skønne ting. Prøv lige at se den frise her. Det er en meget, meget smuk frise. Det er et kalkmaleri, som er i Ørslev Kloster, og der kan du se, hvordan de så ud, og de havde både flotte farver og musik og dans og alt muligt andet. Og så blev der bygget mange kirker og klostre. Og i klostrene, der var der munke, og der var nonner. Og de dyrkede nogle urter, sådan som man kunne få dem som medicin, hvis man havde brug for det. Og så bad de selvfølgelig til Gud, det var noget af det allervigtigste inde i sådan et kloster. Der var mange regler for, hvordan man måtte leve i et kloster. Og vi har sendt vores reporter til Løgum Kloster, som ligger herovre. Og kan vide, om han har fundet ud af noget om munkene. Hallo, er du der? I middelalderen var der klostre overalt. Blandt andet her i den her by, som hedder Løgum Kloster. Og her er så det gamle Løgum Kloster. Og munkene, som gik i kloster, de viede deres liv til det fromme klosterliv. Sigurds Danmarks historie er kommet i besiddelse af sjældne billeder fra klosteret i middelalderen. Kom alle munke, nu går vi i kloster. Nu skal vi bede for vores syge moster. Nu er det middelaldertid med borge. Kirken har mere jord end hele Norge. Deo dominus bunk. Husk nu, du er en munk. Deo dominus bunk. Husk nu, du er en munk. Husk nu, du er en munk. Exultatus Deus Omnibus Bybus. Ordet munk betyder faktisk eneboer, og herinde bag klostrets mure var der strenge regler for, hvad munkene måtte og ikke måtte. Noget af det allervigtigste var, at de skulle bede mange gange om dagen, og selv om natten. Deo dominus munk, rex tremende maledictis i frustratus. Husk nu, I må ikke drikke øl. Nej, selvfølgelig. Og hvis I ejer noget, så skal I give det til de fattige. Ja, selvfølgelig. Alt sammen. Det er klart. Det hele. Klart. Ja. Og I skal bede tit. Ja. Der var også nonner, men munkene og nonnerne måtte ikke have noget med hinanden at gøre. Og nonnerne måtte da i hvert fald slet ikke bo herinde på munkenes kloster. Og
Og der var heller ikke nogen gravemaskiner. Jo, du minus punk. Husk nu, du er en munk. Jo, du minus punk. En nonne. Husk nu, du er en munk. Husk nu, I er munke. I må ikke pleje omgang med nonnerne. Nej. Husk nu, du er en munk. Husk nu, du er en munk. Det var bedre. Husk nu, du er en munk. Ja, og der er flere æbler her. Husk nu, du er en munk. Husk nu. Munkene i klostrene havde også haver, hvor de dyrkede urter og bær og alle mulige planter. Og man siger, at mange af planterne kunne helbrede syge, nærmest som en slags medicin. Pluk nu alle de æbler, ja, I kan. Ja. Ja, selvfølgelig. Ja, flere endnu. Flere endnu. Dejlige klosteræbler. Hej. Pas nu jeres æbler. Ja. Ja, hvad? Pas jeres æbler. Ikke noget med at have noget at gøre med kvinder. Nej. Ja, ja. Sådan. Ja. Jo, bedre. Sådan. Pluk nu flere også dig. Ja, det kunne godt være lidt svært for munkene at leve herinde bag de tykke klostermure, uden at få sig en kone. Men det skulle de altså. Nu går jeg ind og taler lidt med Gud. Ja. Ja, og husk så, ikke noget med kvinder. Nej. Husk nu, du er en munk. Husk nu, du er en munk. Husk nu, du er en munk. Så kan vi vist godt tage hætterne af. En kvinde! Hej. Hvad hedder du? Eva. Jeg hedder Eva. må jeg bede med det æble? Ja. Værsgo. Nej. Slut herfra Løgum Kloster. Husk nu, du er en munk. Tak til vores reporter direkte fra Løgum Kloster. På Sjælland boede der en høvding, og han hed altså Rig. Og ikke nok med, han hed Rig, han var også rig. Han var så rig, at han ville bygge en kirke, og den skulle ligge i Fjendeslev, lige her mellem Sorø og Slagelse. Men altså Rig blev kaldt i krig, og han sagde til sin kone, hun var nemlig gravid, at hvis hun fødte, mens han var væk, så skulle hun sørge for, at der blev bygget et spir oven på kirken, hvis hun fødte en pige, og et rigtigt tårn, hvis det blev en dreng. Han drog afsted i krig, men da han kom hjem fra krigen, der kunne han på lang afstand se, at der var to tårne på Fjendeslev Kirke. Aha, tænkte han, hun har garanteret født tvillinger, og ganske rigtigt, hun har født to tvillinger, og det var Absalon og Esben Snare. Du kan selv se de to tårne på Fjendeslev Kirke, men det er altså kun en myte, så vi ved ikke helt, om historien passer. Familien fik også en plejesøn, og han hed Valdemar. Og da Valdemar blev voksen, ville han gerne være konge. Men Danmark havde allerede to konger, kong Knud og kong Svend. Hvem skulle nu være konge af hele Danmark? Svend, Knud eller Valdemar? Valdemar og Knud, de snakkede lidt om det, og Knud han sagde, ja, jeg har en halvsøster, og hun hedder Sofia, og hun er sådan lidt russisk i det, så hun er faktisk ret dejlig. Og hvis du støtter mig, så vil jeg sørge for, at du kan blive gift med hende. Okay, tænkte Valdemar, det er i orden. Og så endte det med, at Valdemar blev gift med Sofia. Han var bare lidt ked af det, for han ville egentlig også godt have været konge. Og så talte Knud og Valdemar om, at det i hvert fald ikke skulle være Svend, og så gjorde de ham ud af landet. Svend han rejste sydpå, men han kom hurtigt hjem igen, for han havde fortrudt. Han ville alligevel gerne være konge. Hvad med, at vi deler landet, sagde han. Og så delte de landet. Valdemar, han tog hele Jylland. Knud, han tog Fyn og Sjælland. Og Svend, ja, han fik Skåne, Halland og Blekinge herover i det, der i dag er Sverige. Men dengang var det altså Danmark, og nu havde de sådan set delt. Men både Knud og Svend, de var lidt sure, fordi Valdemar, han havde fået det kæmpestore Jylland, og så har han ovenikøbet også fået hende den smukke fyrstinde. Øv, tænkte de. Derfor så bød Knud ind til en fredsfest i 1157. Fredsfest, ja, det lyder meget godt, men det endte skrækkeligt. Det var i Roskilde her
Og det første, der skete, da de mødtes til denne her fredsfest, det var, at Svend han udfordrede Valdemar i skak. Vil du spille skak mod mig? Sagde han. Og så spillede de skak. Og det var faktisk ikke særlig svært, for Svend han kunne slet ikke spille skak. Men da han havde tabt, så blev han rasende. Og nu kom Knud ind. De skulle holde møde. Svend havde soldater med fra Sverige. Planen var nemlig, at Valdemar og Knud skulle dræbes. De havde nogle drabelige svær. Sådan nogen, som det, jeg har hængende herovre. Sådan nogle svær havde soldaterne taget med, fordi Svend havde nemlig planlagt, at nu skulle de to andre konger dø, sådan så han kunne blive konge. Og så fægtede de løs, og Knud han endte med at få et svær gennem låret, og han faldt død om. Og så stak de ham lige en ekstra gang. Færdig med ham. Valdemar, han søgte tilflugt i Roskilde Domkirke. Biskoppen, ja, det var Absalon, og de to var jo vokset op sammen, så derfor så fik han hjælp til at gemme sig af ham. Men udenfor, ja, der var det mega uhyggeligt, for Svends soldater, de havde bonjer, og de havde hjelme, og de havde svær. Det var mega uhyggeligt. Og så vidste Valdemar jo også godt, at det var svært at slippe væk fra Sjælland, for Sjælland er jo en ø. Hvordan skulle han slippe væk fra øen? Det vidste Svend også godt. Så Svend han gav sig til at sænke alle skibe langs hele Sjællands kyst, sådan at Valdemar ikke kunne slippe væk. Troede han, for Valdemar fik nemlig hjælp af Esbern Snare, som han jo også var vokset op sammen med. Og Esbern Snare, ja, han havde et skib, så han kunne sørge for, at Valdemar blev sejlet væk fra Sjælland og herover til Jylland, hvor han red på en hest, hele vejen herop til Viborg, hvor han kunne gemme sig. Men selvom han troede, at nu var den hellige grav velforvaret, så var den slet ikke det. Han var ikke sikker endnu, fordi Svend, han red afsted med alle sine soldater hele vejen fra Sjælland hen over Fyn og hele vejen op gennem Jylland og nærmede sig Viborg. Og herop stod det store slag på Grathe Hede lige syd for Viborg. Og det endte med, at Svend blev dræbt, og dermed var Danmarks nye konge Valdemar den Store. Valdemar og Knud, de red mod Viborg by afsted. Knud han sagde, hans søster Sofia var fyrstinde. Derfor sagde Knud, hvis det er mig, du holder med, skal jeg love dig, at du bliver gift med hende. Svend, Knud og Valdemar, Svend, Knud og Valdemar, Svend, Knud og Valdemar, de vil alle være konge over Danmark. Og Sofia holdt en kæmpe bryllupsfest, og med Knud han lagde hemmelige planer. Svend skal jages ud af landet, det vil være bedst. Han skal væk fra magten, sagde de to kompaner. Svend, Knud og Valdemar, Svend, Knud og Valdemar, Svend, Knud og Valdemar, de vil alle være konge over Danmark. Ind til kongefest, og alle konger red imod Roskilde, hvor de skulle holde festen. Svend han havde soldater med, og Knud blev stukket ned, mens kong Valdemar i skræk stak af på hesten. Svend, Knud og Valdemar, Svend, Knud og Valdemar, Svend, Knud og Valdemar, de ville alle være konge over Danmark. Red mod Viborg og på Grathe Hede drog Svend sit svær og plyndrede mad fra byens borer. Der blev kamp, og Svend blev dræbt, da bønderne ham slog. Nu var Danmarks konge Valdemar den Store. Svend, Knud og Valdemar, Svend, Knud og Valdemar, Svend, Knud og Valdemar, de vil alle være konge over Danmark. Valdemar blev en stor konge, og han tog blandt andet på korstog. Her kan du se ham sammen med Absalon i slaget ved Arkona. Se, han har et kors i hånden. Han ville nemlig have folk til at tro på Gud. Valdemar var den første af en række konger, der hed Valdemar, og derfor så hed den tid med alle kongerne, der hed Valdemar, Valdemartiden. Du kan se en statue af Valdemar den Store. Den står i Ringsted. Det var slut på historien om Svend, Knud og Valdemar. Hvorfor tror du egentlig, det var så vigtigt, at de alle sammen ville være konge? Hvorfor tror du, man gerne vil have magt? Og hvor langt vil man egentlig gå
for at få magt. Vil man være klar til at slå ihjel for at få det? Danmark gennem tusind år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Gelling og Hammershus. Kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem tusind år. Du har charme og udsyn og bølgende hår. Hvis vi fagner